Ja, så er det tid til CVC Worlds globale juletrafikservice. Vores knaldhamrende dygtige stab af trafikmedarbejdere på verdens førende kontinentalsokler har sat alle sejl in mente for at opdatere os om juletrafikken lige nu. Og jeg tror, vi er igennem til Børge. Er du der, Børge? Er der nogen? Is there anybody out there? Hold nu kæft med det der, Finn. Børge, hvad har du? På grund af et stort røveri i politiet lavet checkpoints ved næsten alle eller det er alle indfælde. Jeg kan lige godt regne med, det er alle eller det gælder i hvert fald, jeg nævner lige vilkårlig rækkefølge. E37 mod Oldenburg, 51'eren mod Bremen, Bøje, 65 og E30 mod Hannover, 68'eren mod Bielefeld. Og så skal man lige blive mærke i, at både 51'eren og E37 mod Mønster er spærret i begge retninger. Der er der også vejarbejde på den ene. Plus E30'eren mod Holland. Ja, Børge, kan du sammenfatte, hvad... Ja, at alle, der har tænkt sig at køre til Osnabrück i aften, de kan godt glemme, der er lukket. Ja, men hvis nu man... Jamen, der er lukket, det kan ikke nytte noget. Ja, og det var...